Hej, jeg hedder Peppe, og jeg er med i Skæbnet i den fynske Lesbø for at spille to roller. Du snyder på vægten, Møller! En rig Møller og en fyr fra en rig familie. Jeg er rigtig glad at være med i den eventyr, fordi jeg elsker både teater og historie. Så det er en rigtig god mulighed for mig for at lære de danske historie og sammenligne det med den italienske historie. Så jeg glæder mig til at se jer her i den fynske Lesbø for at opleve en rigtig, rigtig god eventyr. Samme også.